Hvad siger du? Hvad siger du? Vi gør lige sådan der. Mig og Sian, vi sidder lige og får frokost. Jeg får sådan noget pizza noget. Og Sian får leverpostejsmad med skinke ved siden af. Og hver gang jeg serverer det for ham, spiser han skinken først og leverpostejen til sidst. Og når det spiser, giver jeg ham lidt mere. Og så igen skinken først og leverpostejen til sidst. Og nu sidder han og siger som en drage. Når Sian er færdig med at spise, så skal han ud og have en lur. Og når han så vågner for den lur, så skal vi op til motorshow og besøge Ben. Som med BF Lifestyle har en stand-up med fire piner. Og en masse merchandise. Vinker du? Siger han altså. Se, skænke fast. Nej, ikke skænke fast. Vinke, vinke. Det er rigtig skat. Du er dygtig. Han er så skøn. Han er så skøn. Nej, men jeg tænker, at I dag bare får lov til lige at være lidt med mig og Sians. Jeg kan da ikke filme her tidligere i dag klokken, eller snart 12, tror jeg, eller sådan noget. Men jeg tænker, I med resten af dagen på vores lørdag. Mig og Sians lørdag, ja. Så fik jeg Sian til at sove. Endelig. Ej, han 7-9-13. Han er egentlig nem at få til at sove lur, hvis han kommer udenfor i barnevognen. Så nu ligger han udenfor og sover. Åh, jeg er så bange, for nu har jeg sagt det højt. Men nu jinxer jeg det. Og så vågner han lige om lidt. Åh, dumt. Ej, derfor så har jeg noget tid nu. Ej, det roder så meget. Det der, det er tomme papkasser, som vi... Vi har haft en masse tøj op til Odense. Nej, hold nu op. Motorshow i Herning. Og som jeg... mindre jeg køber det hele, så skal vi jo ikke have noget med hjem. Men ellers så bruger vi det til at transportere ting med hjem. Det derovre, der er pant i den der hvide ting. Og så ligger der en masse ting, som vi har brugt til at pakke noget. Så tænker vores mand, at der skal bruges på at styre på det her hjemme og rydde op. Fordi huset, det ligner bare lort. Men jeg tænker, at der ligger en masse ordre fra sidste uge. Og nogle af dem kan jeg godt pakke. Så jeg tænker, alle fra mandag og tirsdag, som, hvor jeg har tingene hjemme, fordi de fleste ting er jo uden skal til sige en Herning stadigvæk. Alt det tøj, alle dem, der kun er bestilt tøj, dem kan jeg pakke. Så de ordre vil jeg lige kigge på nu, og så vil jeg få dem pakket, så de kan blive sendt afsted til jer. Ja, I kan nok se, at det er... mega tomt her bag mig. Brian har det meste med. Det tøj, der ligger der, og det tøj, der jeg kan trykke på. Og så er der lige lidt, sådan, så jeg kan pakke nogle ordre. Men ellers har Brian altså det meste med til motorshow i Herning. Jeg vil bare lige vise, at jeg vil pakke ordre. Og hver gang jeg skal pakke en ordre, hvor der er bamse med, så bliver jeg lige sådan lidt... Det føles underligt at putte bamsen ned i posen. Altså, vi ved det, når jeg bliver glad for det. Men bare luk den inde. Farvel, lille bamse. Agtigt. Der var en dag, hvor jeg pakkede en ordre med, hvor der var en, der havde bestilt. Det var tre bamser og en kop. Og så lå bamserne sådan rundt om koppen, sådan og beskyttede den ned i æsken. Det er så mega sødt. Ja, det er skørt, men det skal jo gøres. 25 ordre blev det alligevel. Som hvor jeg lige havde taget liggende. Ja, det er helt vildt jo. Og jeg har stadigvæk... hvad ligger der? Jeg tror faktisk stadigvæk, at der ligger 25 ordre endnu. Det er helt vanvittigt, så mange ordre, der hele tiden kommer. Plus at jeg har hørt, at der er rimelig godt gang i den Herning. Ja, spørgsmålet er, om der overhovedet er mere tøj til i morgen. Det kunne være sindssygt, hvis der blev udsolgt. Vi har virkelig meget tøj med dem. Så det kan godt være, at de kasser, jeg har ude i græsen, så jeg ikke får brug for dem. Vi må se. Tieren, han sover stadigvæk. Hvor længe han sovet? Han har snart sovet 2 timer, tror jeg. Og jeg er egentlig næsten, jeg er stort set klar til at køre. Jeg tror, jeg lige vil rydde lidt op og slappe lidt af, inden vi skal stå.
Jeg er helt glemt at filme, men Sian han vågnede, og så blev han skiftet og har fået fars merchandise på. Lækker? Fars merchandise? Det kan I se, når han får jakken af. Vi har sat os i bilen og har lige holdt ind, for vi lige kunne opdatere jer med, hvad vi laver. Kan du vinke, Sian? Hej hej! Hej hej! Nej, vi vil lige opdatere mig, hvad vi laver, men vi er på vej til Hanne. Så må vi se, om vi overhovedet kan komme ind, fordi jeg så lige på Brians story. Men det var selvfølgelig også, fordi han skal til tændbilen. Men godt nok mange mennesker. Jeg kunne se, at i dag har han fået sat sådan bånd rundt om bilen. Det havde han ikke i går. Så det må være, fordi der er rigtig mange mennesker. Vi må se, om vi kan være der, eller så må vi køre hjem igen, hvis det er, ikke, Sian? Ja, det kan vi bare hjem. Det gør vi. Jeg har lavet et lille hyggehjørne her. Der er simpelthen så mange mennesker, så Sian sidder for lidt snacks. Det er vanvittigt. Ah. Ja, det er nok lige for lille tid. Men han elsker det. Han har en modelbil af min egen bil. En 1-til-1 model, og så har han en lille modelbil ved siden af. Så han elsker det. Hvis jeg nogensinde skulle have en scooter, så skulle det være. Den er sgu da for fed. Den scooter der, er vi ikke enige? Hvad fanden? Hvis jeg skulle have en scooter, så skulle det være sådan en, jeg kørte på. Det skulle det. Og jeg skal ikke køre på scooter, men hvis jeg skulle. Han er glad. Jeg kan også sige, at du er glad for den her. Han sætter benene, som om det er en motorcykel, han kører på. Det er jeg faktisk lidt stolt af. Sætter sig på en scooter og kører som motorcykel. Ja. Ligger sig fremover og tager benene tilbage. Det var ikke så meget, vi faktisk fik filmet derinde. I dag er det søndag, og da vi filmede i går lørdag, som er fra den dag, I faktisk har set det hele, jamen, der var så vanvittigt mange mennesker derinde. Vi hørte, da det sluttede, at der faktisk var 18.000 mennesker i går. Hele weekenden har sammenlagt været 29.000 mennesker. Det er fuldstændig sindssygt. I dag var det lidt mere overskueligt at være der, men det sluttede tidligt op i dag, så vi kunne slet ikke nå at filme det, vi ville. Vi ville også gerne have filmet og vist jer, at Sian sad op i en, hvad er det, sådan en stort sådan militærfly eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad det var for fly. Men ja, det havde været fedt, men det var der simpelthen bare ikke lige mulighed for at filme. Det var så sindssygt i går, så ja. Yeah. Nej, så jeg tror bare, vi slutter vores weekend. Sian, han har været heroppe hver gang, efter han har sovet middagslur, så han er lidt bedre at kunne være med, og han har hilst på så mange af jer. Der er også nogen, der har fået billeder og autograf, siger han. Det er mega hyggeligt, at de vil det. Ja. Yeah. Har vi meget mere at sige? Brian, han er i fuld gang med at pakke sammen, og skal have kørt alle bilerne hjem igen. Jeg, der har været heroppe og set det, I ved, at der er mange biler med. Så det er lige med at få planlagt det. Hvem kører hvilken bil hjem, og hvordan gør vi det bedst. Anyway, så vil mig sige en hjem nu og slappet af, inden hverdagen starter igen. Jeg har godt nok ferie lige nu, men hverdagen starter for Sian. Han skal i dagpleje i morgen. Ja. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.